Toget til Esbjerg kl. 8.21 kører fra spor 5 om cirka 8 minutter. The 8:21 train to Esbjerg will depart from platform 5 in approximately 8 minutes. MY Veterantog startede deres sæson i år med en tur til Tønder. Som sædvanligt kom salgsvognen forbi med kaffe og andre lækkerier. Godmorgen, kan vi friske med noget kop kaffe? Ja, tak. En kop kaffe? Ja, tak. Mælk og sukker? Jeg skal bede om kun sukker. Kun sukker? Ja, det er bare jo. Så er vi nået til Esbjerg, hvor vi lige laver omløb, og det gør vi et sted, hvor der ikke er perron, så vi venter og ser, hvornår vi kan stige ud af toget og få nogle billeder derfra. Vi skal lige trukke lidt frem på perron. Vi vil have stationeret personale ved alle døre, men der er ingen eneste udstilling i Esbjerg, før det er annonceret i højtaleren. Tak! Tak for jeres samarbejde. Vi må nu stå ud til på højre side i køreretning. I Esbjerg mødtes vi lige med DB Cargo, som var klar med dagens godstog fra Esbjerg Havn.
Efter Bramming drejer vi af mod Tønder. Og første stop på Tønderbanen bliver Ribe. Danmarks ældste by, som har historie helt tilbage til 700-tallet. En stille by, hvor kun bruset fra vandmøllerne eller kirkeklokker, der kan bryde stilhed. Jernbanen til Ribe kom til den 1. maj 1875, efter tabet af Sønderjylland i 1864. Dengang lå den dansk-tyske grænse i Hviding. Hviding havde på daværende tidspunkt en af Europas længste banegårdsbygninger. I dag er Hviding nedgraderet til et trinbræt, men stationsbygningen står der endnu, som siden har været brugt til f.eks. sygehus og asylcenter. Banen syd fra Tyskland gennem Tønder til Ribe blev først indviet i 1887. Her var der tale om en forlængelse af Marskbanen fra Elmshorn, som stammer fra 1844. Syd for Ribe kører vi med radiodirigeret trafik. Det vil sige, der er begrænset antal signaler, og lokomotivføreren får en køretilladelse via sin radio fra stationsbestyreren. Vi har afgang kl. 11.44. Det bliver altså Bredebro, og vi har planmæssig afgang kl. 11.44. I Bredebro skal vi krydse med Arriva, som i weekenden kun kører hver anden time her. Så der er mulighed for at tage et par billeder, mens vi venter. Det bliver Tønder næste gang. Vi har afgang fra Tønder igen kl. 14.50. MV Veterantog og togets personale håber, I alle har haft en behagelig rejse.
Så er vi ankommet til Tønder. Her fra Tønder fortsætter Arrivas tog videre til Nibøl i Tyskland, hvilket i øvrigt er 25 år siden i år, at banen blev reetableret. Tønder har også haft forbindelse til Højer ved Vadehavet og forbindelse til Tinglev. Den sidstnævnte strækning arbejder borgmesteren og en række borgere på at genåbne. Banen til Tinglev er fra 1867, men persontrafikken blev indstillet i 1971, mens godstrafikken fortsatte helt til 2002. Forslaget er at få direkte tog til Sønderborg via Tinglev og binde Sønderjylland og hele grænselandet sammen. Mens der bliver lavet omløb, kunne vi lige se til en styrvogn, som står her i Tønder. Denne ABNS-vogn fra DSB er udlånt til Tønder EUC siden 2009 til lokomotivføreruddannelsen. Tønder er nemlig en af 2 byer, hvor der uddannes lokomotivførere i Danmark. Den anden by er Ballerup. Undervejs, der har vi det samme standsningsmønster som på vej hertil. Det vil sige, at vi standser i Ribe, i Bramming, Esbjerg, og efter et omløb fortsætter vi så mod Odense, hvor vi vil standse i Bramming, Vejen, Kolding og i Middelfart. Planmæssig ankomsttid i Odense
Odense, det er kl. 18.37. Undervejs på hele turen her, der vil toget salgsvogn komme igennem toget, hvorfra vi nok en gang vil kunne tilbyde kaffe, te, løb eller vand, samt snacks og souvenirs. I menukortet, som er lagt frem i jeres plads, der findes priser og andre tilbud. Station, det bliver Esbjerg. Næste station er Esbjerg. Her i Esbjerg, der foretager vi omløb og fortsætter til Odense kl. 16.47. Så bliver det Odense næste gang. Emil Veterantog og togets personale håber, at I har haft en rigtig behagelig tur. På emilveterantog.dk samt vores Facebook, så findes der informationer om, hvornår vi kører næste gang. Og det er altså kl. 18.36 kører fra spor 5 om 12 til 15 minutter. Så slut med MY Veterantog til Tønder. Jeg er nu kommet tilbage til Odense. Odense Letbane, de åbner den 28. maj. Så ses vi der. Ellers så vil jeg sige tak, fordi I så med. Husk at give et like og abonnere på kanalen. Og se gerne flere af mine andre videoer her på min YouTube-kanal. Mit navn er Kenny Kardivasam. Hej!